Israels folk kan ikke helt finde ud af at opføre sig ordentligt, og Gud indser, at det lærer de nok aldrig helt. Derfor sender han sin søn Jesus til jorden for at tage den straf, menneskene egentlig skal have. Juleaften bliver han født i en stald under en stor stjerne. Da han bliver voksen, finder han nogle venner, han kan rejse rundt med, men ikke alle synes om ham. Derfor bliver han taget til fange og hængt op på et kors, hvor han dør. Det gør han for menneskenes skyld, og heldigvis genopstår han 3 dage senere. Det er det, vi kalder påske.